ting er jo de små fugle, som man typisk gør noget for i haverne, men der er faktisk også mulighed for at gøre noget for nogle af de lidt større fugle, altså vinand for eksempel, allike, ugler, rovfugle, som især tårnfalken er rigtig glade for fuglekasser. Så når man skal hænge fuglekasserne op, så vil jeg sige, at i en have, der skal man vende dem sådan, så man får mest mulig glæde af fuglene selv. Altså man skal vende hullet op mod terrassen eller mod vinduerne, så man kan studere fuglene inden for huset. Der bliver det meget mere spændende. Og i en have, hvor der er sådan relativt læ, hvor det ikke blæser og stormer ind fra vest, der skal man ikke tænke så meget på verdenshjørnerne. Der er det mere det der med at give mulighed for at holde øje med fuglene og få glæde af dem, når man nu har dem fået til at bo i haven. Hvis man bor i et meget åbent område, så vil specielt for en falkekasse eller en uglekasse, så skal man undgå de verdenshjørner, hvor det blæser og regner mest fra. Altså, øst og syd, det er en god retning, men det kommer så ikke så nøje, og mange gange så overrasker fuglene ved at yngle, både i kasser, som hænger lidt skævt, eller ikke hænger helt, som man lige anbefaler, de skal hænge. Så ja, jeg vil sige, at man kan eksperimentere lidt, og så som regel så går det godt alligevel. Det man lige skal huske også, når man bevæger sig op i de her kassestørrelser, det er, at der skal man hjælpe fuglene lidt med at bygge reden. Man skal i hvert fald lægge noget hø ind, eller noget gammelt tørt græs, nogle høvlspåner eller lignende. Hvis man køber kassen i naturbutikken, så får man redematerialet med i en lille pose. Men man kan i og for sig også bare tage noget tørt græs eller noget hø, noget kaningurs hø eller et eller andet, og lægge sådan en 10 cm nede i bunden. Så er der ligesom et underlag, så æggene ikke ruller ud til siden. Det er sådan en kasse som den her. Sådan i og for sig en forvokset stærkasse med lidt ekstra dimensioner og lidt ekstra stort hul. Den er rigtig god. Den her den er også beregnet for eksempel til perleugle, som er en af vores sjældne yngelfugle, til allike, hulduen. De kan alle sammen bo i den her. Og i og for sig, det man forsøger at efterligne, det er jo sortspættens hul. Som sortspætten er Europas største spætte, som vi også har i Danmark. Og den bor typisk i sådan et gammelt bøgetræ, og den hakker sådan et hul på 9, 10, 11 cm i diameter. Ofte er det sådan lidt ovalt. Det behøver det ikke at være, når man laver den. Det kan også bare være et rundt hul, ligesom her. Afhængig af, hvad det er for en fugl, man gerne vil hjælpe. Altså hvis det er allike, så kan man stort set hænge den op hvor som helst. Alliken er en fantastisk fugl at have boende. Den er sjov og intelligent og rigtig skæg at have boende. Men hvis det for eksempel er vinand, man vil hjælpe, så er det bedst at hænge den op inden for 100-200 meter fra en sø, og så typisk fra 2 til 4 meters højde. Og vinanden for eksempel, den laver sig en fin lille rede og lægger der en 8, 9, 10 æg. Og det fantastiske med vinanden, det er jo, at når ællingerne så kommer ud af ægget, så skal de selv kravle op af indersiden her og op og hopper ud til moren eller hunanden, som så står nede på jorden og venter på dem. Og når alle sammen er kommet ud, så går de ned til den nærmeste sø, og så kommer de ikke tilbage til kassen. Så der er kassen kun, kan man sige, udrugningssted. Det er ikke et sted, hvor fuglene, ligesom ungerne, vokser så store. Man skal være heldig at få en perleugle til at bo i sådan en kasse. Så er det bedst at være ude i en skov. Der er Dansk Ornitologisk Forening for eksempel flere steder aftaler med skovdistrikter om at få lov til at hænge fuglekasser op. Dels på Naturstyrelsens arealer, i Almindingen på Bornholm for eksempel, og i nogle af de jyske plantager. Og der er det faktisk lykkedes at få perleuglen til at yngle i Danmark for første gang inden for de sidste årtier. Så nu har vi en bestand på 5-10 par, og det er noget helt nyt og ret enestående, fordi den har ikke ynglet i Danmark i mange, mange år. Så det er vi rigtig glade for, og det er en af de fuglearter, hvor vi virkelig, kan man sige, også har en forpligtelse til at beskytte den, fordi den er både på fugledirektivets bilag 1 og alt muligt. Så der er også nogle af de rigtig sjældne fugle, man kan hjælpe med redekasser. Det her, det er en uglekasse beregnet til natugle. En af vores mest almindelige ugler, men som mange mennesker faktisk ikke har set, men som man kan være heldig at have boende i en have. Vi har haft den ynglende her en enkelt gang i haven og ser den også jævnligt. Og det er en kasse igen som samme skabelon som en mejse og en stærkasse.
bare lidt ekstra dimensioner og et større hul. Og man skal huske at komme redemateriale i, fordi ugler de bygger ikke selv rede. De lægger æggene direkte på det underlag, der er i kassen. Og hvis ikke der ligger lidt hø eller lidt høvlspåner, så triller æggene ud til siden, og så er der altid nogle af æggene, der ikke bliver udrullet. Så lidt hø eller lidt høvlspåner i bunden, og så hænge den op i en 3-5 meters højde. Og gerne sådan, så man kan på afstand se, om der måske sidder en ugle i kassen. Nu er det sådan med ugler, at de er mest fremme om natten, men man kan være heldig om dagen, at de sidder og får lidt frisk luft i redehullet her. Og man kan også ofte se, hvis der er ugler eller ænder, der bor i kassen, at så sidder der lidt dun i kanten, specielt med vinænder. Og et af de bedste måder at kontrollere, om der bor fugle i kassen, det er simpelthen at se, om der sidder lidt dun her i kanten. Så natuglekassen her, den har faktisk også dimensioner, så den passer fint til en af vores sjældneste ynglende ænder. Det er den, der hedder stor skallesluger, hvor vi indtil for få år siden havde under 50 par i hele landet. Der har DOF kørt et projekt sammen med nogle af de lokale kommuner i den sydlige del af landet, nede i Storstrømsområdet, Guldborgsund Kommune og Lolland Kommune og også enkelte andre steder. Der har vi fået hængt nogle kasser op, og det har faktisk betydet, at bestanden er vokset i de senere år. Så vi håber, at vi med lidt kassehjælp og lidt ekstra beskyttelse kan få bestanden til at brede sig, måske også til andre dele af landet. Der kunne det være spændende, hvis der var nogen, der ville hænge sådan en kasse som den her, måske lidt, man kan godt være lidt større, men altså sådan en stor natuglekasse, den er rigtig fin til skalleslugen. Og den skal bare hænge i nærheden af en sø, så er der, kan man sige, en pæn chance for, at skalleslugen vil bebo den, hvis ellers de er i området, og hvis bestanden den vokser i de kommende år, så kan vi måske også være heldige at få den til for eksempel at yngle i Nordsjælland og Roskilde Fjord, hvor den har ynglet tidligere for mange år siden. Ja, det her det er så en tårnfalkekasse. En kasse, hvor man virkelig også kan få nogle sjove oplevelser, fordi tårnfalken den er i den grad i stand til at spotte den her kasse på mange 100 meters og måske kilometers afstand. Og jeg har været ude for at hænge sådan en tårnfalkekasse op, og i løbet af 20 minutter så var kassen beboet. Så de bruger deres falkeblik til at spotte de her kasser på mange 100 meters afstand. Og har man først får en tårnfalk til at bo i sådan en kasse her, så kan den bo der i 5, 10, 20 år. Så det er rigtig spændende. Ja, det er jo en stor kasse, og den skal helst hænge rimelig højt. Det vil sige mindst 5-6 meter, og gerne måske helt op til 10 meters højde. Bor man i nærheden af et højhus, så kan man sådan set hænge den helt op på toppen. Men mindst 5 meter oppe, og så med lidt redemateriale, høvlspåner eller hø, som man kommer i bunden. Og så hænge den op med noget solidt tovværk, eller måske få den skruet fast, hvis det er på en bygning. Man kan sagtens være ude for, at tårnfalken snupper en fugl, og uglen spiser nogle mus og nogle småfugle osv. Men det er jo en del af naturens orden, og det er jo også det, som kan være spændende at se, hvordan naturen fungerer. Oftest, noget helt andet det er så, at ofte så er det sådan i nærheden af en rovfuglerede, at rovfuglen den spiser ikke i sit nærmeste nabolag. Så det er faktisk ikke ualmindeligt at se en ringdue, der yngler lige ved siden af en ugle, eller en tårnfalk eller lignende, fordi at de føler måske ovenkøbet en tryghed ved, at andre fugle og rovdyr ikke er interesseret i at komme for tæt på den her rovfuglerede. Og når spurvehøen eller tårnfalken eller duehøen for den sags skyld ikke spiser fugle i sit nærmeste nabolag, så kan det måske i virkeligheden være et af de sikreste steder at bo. Det kender man også fra graveanden for eksempel, som bygger rede i rævegrave og kan få ællinger der, selvom ræven har unger ganske få meter derfra.